Jeg hedder Jens Vedsted Hansen. Jeg er professor her på Juridisk Institut på Aarhus Universitet, og jeg underviser og forsker dels i europæisk og dansk menneskeret, og dels i asyl- og indvandringslovgivning, både i dansk og europæisk sammenhæng. Og der må man jo sige, at det er jo ikke sådan, at en asylansøger har noget krav på at få sin sag behandlet, eller for den sags skyld få asyl i et land efter eget valg. Det, der er krav på efter folkeretten, det er at få en asylsag behandlet et eller andet sted, og så i givet fald få beskyttelse, eller det vi kalder asyl tit på jævnt dansk, i overensstemmelse med de regler, der gælder i flygtningekonventionen og andre internationale traktater. Det vil sige, at staterne har sådan set ret til at afvise asylansøgere, ikke tilbage til, hvor de kommer fra, uden at behandle deres sag, men man har ret til at henvise dem til et andet land, hvis man mener, det er et andet land, der bør behandle asylansøgningen. Og det har Danmark faktisk gjort i 30 år. Det var sådan i en periode der i 80'erne, at den der mekanisme med at henvise asylansøgere til et såkaldt sikkert tredjeland, dem blev faktisk rundt omkring i Europa kaldt for the Danish clause, den danske regel. Fordi det var Danmark, der først indsatte sådan en bestemmelse i den nationale udlændingelov, og håndhævede den meget konsekvent, som vi gjorde der fra efteråret 1986. Senere kan man sige, at man har overtaget den mekanisme der på EU-niveau i det såkaldte Dublin-system. Det var først en konvention, der blev lavet af de daværende EF-lande i 1990, og senere er den så blevet flyttet over i overstatslig EU-regulering som en forordning, som Danmark jo egentlig ikke er med i, men som vi har fået lov til efter høflige anmodninger og indgå en parallelaftale til. Så vi er med i Dublin-systemet. Og det betyder jo, at Danmark i vidt omfang kan henvise asylansøgere til andre lande, som de pågældende enten er rejst ind i først, eller er rejst igennem på vej til Danmark, eller hvor de har familie med dem. Der er altså sket det i de seneste 5-8 år, at Dublin-systemet er i nogen grad brudt sammen. Det blev for alvor markeret ved en dom fra den europæiske menneskerettighedsdomstol, og så en senere dom i 2011 fra EU-domstolen, der begge to handlede om situationen i Grækenland, og hvor man da sagde, at godt nok bygger Dublin-forordningen på en formodning om, at andre EU-lande overholder deres forpligtelser. Men den formodning er ikke alt for håndfast. Den er ikke uafkræftelig. Den skal kunne afkræftes, sagde begge domstole. Og Menneskerettighedsdomstolen fandt så i den konkrete vurdering af situationen i Grækenland, som det var der i 2009, allerede hvor den pågældende var blevet sendt tilbage til Grækenland, at der var forholdene simpelthen sådan, at det var en krænkelse af den europæiske menneskerettighedskonventions artikel 3 om forbud mod tortur, umenneskelig og nedværdigende behandling. Altså modtageforholdene for asylansøgere i Grækenland var sådan, at det simpelthen var i sig selv ydmygende eller nedværdigende for dem. Enten blev de sat frihedsberøvet i anstalter, der var ydmygende, eller også måtte de drive omkring på gaden, for ikke at sige regnestenen, også i strid med artikel 3. Og endelig var det græske asylsystem simpelthen brudt sammen, sådan så de ikke kunne være sikre på at få en forsvarlig behandling, eller måske slet ikke nogen behandling af deres asylansøgning. Det er jo så det, der har affødt krisen, kan man sige, gennem Europa, som blev på en måde bare ved og meget værre gennem de senere år, og det kulminerede jo sådan set i 2015, hvor det græske system kollapsede helt, og man ikke engang længere fik registreret dem, der ankom til Grækenland, så man ikke engang vidste, hvem der var rejst ind. Og det betød samtidig, at det jo sådan set for asylansøgerne bare handlede om at komme væk fra Grækenland, både fordi det var virkelig utåleligt at være der, men også fordi de så vidste, at hvis de kom væk fra Grækenland til et andet EU-land, så kunne de ikke sendes tilbage efter Dublin-forordningen. Gennem 2015 blev de her problemer så forværret ved, at der navnlig som følge af situationen i Syrien, der jo ikke så ud til at nærme sig nogen løsning, tværtimod. Navnlig af den grund kom der stadig stigende antal asylansøgere ind i Grækenland, samtidig med, at det græske asylsystem på ingen måde var blevet repareret. Tværtimod var det faktisk nu helt kollapset, sådan så man ikke engang fik registreret, hvem der kom. Og det vil sige, at mange af dem så sådan meget hurtigt kom videre fra Grækenland til andre europæiske lande. Og det var nærliggende for dem at prøve det, fordi det var umuligt at få beskyttelse i Grækenland, og fordi hvis de var kommet til et andet EU-land, så var de ret sikre på, at de ikke kunne tilbagesendes til Grækenland efter Dublin-forordningen. Helt siden 2011 har EU-kommissionen og EU-systemet sådan set prøvet på at reparere forholdene i Grækenland, men det var ikke lykkedes, og nu var det som sagt blevet endnu meget værre.
så var der på en måde to veje at gå. A-planen var, at der var nogle lande i Europa, og det var især Tyskland og Sverige, som sagde, okay, vi må hjælpe de lande, der er mest udsat for presset nu, altså navnlig Grækenland, men faktisk også Italien og nogle andre sydlige lande. Og man kan sige, at A-planen, som især Tyskland og Sverige stod for, med at prøve at deles om byrden, lad mange komme til, den faldt sammen i virkeligheden i efteråret 2015. Og man gik over til det, som mange har kaldt for B-planen, som altså blev, at de enkelte lande begyndte at lukke grænserne. Både på den ydre grænse, som vi har set, især med Ungarn, men også andre EU-stater i frontlinjen der, som har enten fysisk opsat hegn, eller i hvert fald indført nogle stærke kontrolmekanismer for at gøre det vanskeligere at komme til at søge asyl. Vi har også set, at der blev indført intern grænsekontrol som en afvigelse fra den normale Schengen-ordning mellem EU-landene. Og det er jo for nylig blevet accepteret af EU-kommissionen, at den der interne grænsekontrol faktisk kan fortsætte endnu en periode i lande som Sverige og Danmark og andre. Så det vil sige, at B-planen, som man så altså har fulgt det sidste halvandet års tid, den går i virkeligheden ud på at holde asylansøgere væk, og det er blevet sådan en form for kapløb mod bunden, kan man sige, hvor de enkelte EU-stater så prøver at gøre sig selv mindst muligt attraktive for asylansøgere. Det har været meget markant i Danmark, måske mest i Danmark, i hvert fald ikke mindst i Danmark, hvor vi jo i forsommeren 2015 fik en regering, der gik til valg på at ville reducere antallet af asylansøgere. Og det skete samtidig med, at antallet faktisk steg. Men bestræbelserne på at reducere antallet af asylansøgere er jo faktisk i nogen grad lykkedes for Danmark på det seneste. Og det man har gjort med det formål, det er jo forskellige lovgivningstiltag, der alle sammen er blevet præsenteret på den måde, at de handlede om at gøre det mindre attraktivt, eller endda tror jeg nogle gange betegnet markant mindre attraktivt at søge asyl i Danmark. Det mest kendte eksempel på sådan en restriktiv eller afskrækningslovgivning, det har jo nok været smykkeloven, som egentlig bare var en bestemmelse i en større lovpakke, der blev vedtaget sidste vinter. Og den går jo ud på, at man så altså kan lade politiet ransage asylansøgers bagage og beslaglægge eventuelt værdigenstande. Den såkaldte smykkelov, som egentlig bare var en enkelt bestemmelse eller nogle få, har været meget kritiseret, og det har vel været med god grund sådan set, fordi retorikken omkring den var så restriktiv og fjendtlig. Men i virkeligheden mener jeg, at kritikken måske var lidt ude af proportioner. Jeg siger ikke det her for at forsvare smykkeloven som sådan, men samtidig må man sige, for at fastholde proportionerne, at den der bestemmelse var sådan set kun en noget dramatisk måde at håndhæve en selvforsørgelsespligt, som i forvejen bestod for asylansøgere, og man har noget tilsvarende også efter de EU-regler, som ikke gælder i Danmark, hvor er forbeholdet, men som altså er anerkendt i de fleste EU-lande faktisk. Det dramatiske skridt var det her med politirensagningen og konfiskation og sådan noget. Man kunne godt have gjort noget meget mindre for at håndhæve den der selvforsørgelsespligt. Samtidig må man sige, at kritikken af smykkeloven kom til at måske overskygge lidt, i hvert fald i udlandet, en meget mere dramatisk stramning, der kom i den samme ændringslov, nemlig nægtelsen af familiesammenføring for en del af de asylansøgere, som får asyl i Danmark, i 3 år efter, at de har fået asyl. Det er jo en ganske dramatisk ændring, og vi ser også nu, at der faktisk jo verserer retssager, i hvert fald en ved landsretten. Man må nok forvente, at der kommer også internationale klagesager, hvis ikke de danske domstole selv tilsidesætter de her afslag på familiesammenføring, fordi virkningen er meget brutal for de, der har fået asyl i Danmark, men som så altså må sidde og vente i 3 år på at få deres familiemedlemmer til Danmark. Man kan sige, at den politiske iscenesættelse af den stramning her med familiesammenføringen, den er ret markant i forholdet til internationale konventioner. Tidligere var det sådan, også i 00'erne, hvor man indførte ganske vidtgående stramninger i udlændingelovgivningen, der var det sådan, at overholdelse af internationale forpligtelser var et af hovedprincipperne, eller en af byggestenene, kan man sige. Sådan blev det præsenteret, da Bertel Haarder i sin tid som integrationsminister præsenterede sin pakke, der var tænkt som stramning. Men stadigvæk var det altså tanken, at den skulle overholde internationale konventioner. Det var en forudsætning. På den måde var det altså tidligere en forudsætning, selv når man strammede meget, at stramningerne skulle overholde internationale forpligtelser. Det er sådan set ikke længere en forudsætning, for nu har man jo set ministeren på området tale helt åbent om en procesrisiko.
Det er lidt uklart, hvad hun mener med det. Om hun kun mener, at det er en risiko for, at der bliver ført proces, eller hun også mener, at det er en risiko for, at man taber processen, altså at man taber de retssager, der måtte komme, enten ved danske domstole eller ved internationale domstole. Men i alle fælde er det altså en måde at sige på, at man er klar over, at der er et problem med forholdet til internationale forpligtelser her. Og man er villig til at løbe den risiko. Velvidende naturligvis, at en sådan tabt retssag det ene eller andet sted, den jo først vil blive afgjort om 2 år, 3 år, 5 år. Og der har man måske så fået den politiske gevinst af de stramninger, som man ønskede at gennemføre. Jeg hedder Asrin, jeg er formand her i Jurarådgivningen. Jurarådgivningen er en spontan opstået retshjælp, hvor vi rådgiver flygtninge, udlændinge og andre udsatte i samfundet. Vi gør det her, fordi at jeg for snart 1,5 år siden mødte en gruppe flygtninge ude foran Udlændingsstyrelsen, og deres sager var simpelthen gået i stå. De stod der i frustration, og de stod faktisk og sultestrejkede og havde gjort det i rigtig mange dage. Og så henvendte jeg mig ind i Udlændingsstyrelsen og gjorde dem opmærksom på, at de er en offentlig myndighed. De har pligt til at vejlede de her mennesker, så der netop ikke opstår de frustrationer, som der gjorde sidste år. Og så fik jeg at vide, at de ikke var en offentlig myndighed. Og så ringede alle mine alarmklokker og tænkte, der må jo være noget helt galt her. Og det var der også. Der var rigtig mange, op mod 1000 mennesker, hvis sager faktisk bare var gået i stå, fordi Udlændingsstyrelsen ikke havde vejledt de her mennesker korrekt, og de ikke havde opdateret deres skemaer. Og det gjorde så, at jeg lavede Jurarådgivningen, hvor vi i dag har afsluttet ca. 140 sager, og har ca. 150 sager kørende. Og hvad laver vi? Jamen, vi hjælper med at klage over afgørelser, for eksempel afslag på familiesammenføring. Vi hjælper med at forberede folk til deres asylsamtaler. Vi hjælper med at finde en advokat. Vi samarbejder med en del advokater, til når asylanten har fået afslag på asyl. Vi hjælper med de udfordringer, der måtte være i forhold til forvaltningen, når de her mennesker bliver visiteret ud i kommunerne. Ja. Men i dag vil jeg fortælle jer lidt om nogle konkrete sager. Sager, hvor regeringens nye stramninger og udlændingeloven generelt har en stor betydning og konsekvens for en gruppe mennesker, der er kommet til Danmark, fordi der er krig i Syrien. Det vil sige, at de er ikke kommet her frivilligt. De har simpelthen været nødsaget til at forlade deres hjem, deres arbejde, deres familie for at komme her. Jeg vil gerne starte med den ene sag. Lad os kalde ham for Ali. Ali, han er 46 år. Han kom til Danmark for cirka 2 år siden. Han har en kone og 5 børn i Syrien. Ali kom til Danmark lige efter vi havde strammet udlændingeloven gevaldigt op. Så Ali han fik midlertidig beskyttelse, det vil sige paragraf 7.3, der så betyder, at Ali ikke ville kunne søge familiesammenføring de første 3 år. Og i praksis er det faktisk 5 til 6 år. Så Ali er havnet i Danmark og kan ikke få familiesammenføring. Han fik afslag på en statusændring i forhold til hans asylsag, så han ville være i stand til at søge familiesammenføring. I mellemtiden er Alis familie på egen hånd kommet til Tyskland. Det vil sige, nu sidder hans kone og 5 traumatiserede børn i Tyskland, og Ali sidder her i Danmark, traumatiseret, arbejdsløs, kan ikke koncentrere sig. Han går mere og mere ind i sig selv. Han har ikke kontakt til nogen. Han har ikke kontakt til nogle naboer, danskere eller nogen som helst. Den eneste, han har kontakt til, det er faktisk mig. Og Danmark vil ikke acceptere, at Alis familie kommer til Danmark, og Tyskland vil ikke acceptere, at Ali kommer til Tyskland. Det vil sige, at vi har at gøre med en flygtningefamilie fra Syrien, der sidder i Europa i hver deres land og ikke kan blive genforenet, selvom både Danmark og Tyskland har underskrevet den europæiske menneskerettighedskonvention, artikel 8, der giver ret til et familieliv.
Men alligevel kan hverken Danmark eller Tyskland finde ud af at forene den her familie. Så det arbejder vi på i øjeblikket, at få enten Danmark eller Tyskland til at overtage sagen, så den her familie kan blive genforenet. Og så sidder vi med en anden sag, en lidt ældre mand. Han er 57 år, også fra Syrien, fra Damaskus. Han har også fået paragraf 7.3 og vil heller ikke kunne søge familiesammenføring. Han er meget syg, han har hjerteproblemer, han har kol, han ligner en på 72. Han har angst, han er bange for at dø alene i Danmark, og han er bange for, at hans familie dør i Syrien. Og igen, jamen, der er ikke så meget, vi kan gøre lige nu. Og den her mand, han går også mere og mere i sig selv. Han har udviklet depression, han har udviklet angst. Han kommer ikke ud for sin dør, han har ikke nogen kontakt til andre mennesker, han kan ikke lære det danske sprog. Han er faktisk gået i stå. Og så har vi en stor gruppe børn, der har fået afslag på familiesammenføring med deres forældre. Det er også børn fra Syrien. Der er så godt nok ikke nogen lovændring lige på det område, men for os virker det som om, at man er ved at ændre praksis. Før i tiden har mange af de her børn faktisk fået familiesammenføring, men nu ser vi, at man giver en meget lille bitte gruppe grøn lys til familiesammenføring, hvorimod en stor gruppe børn simpelthen får afslag. Den yngste, hun er helt nede på 10 år gammel. Og hun stod en dag og bankede på mit kontorlokale, og ville simpelthen have en forklaring på, hvorfor at Danmark ikke vil lade hendes mor komme hertil. Og som hun sagde, jeg går ikke, før du har givet mig en rigtig forklaring. Fordi myndighederne skriver, at min bror, han kan passe på mig, men min bror er jo ikke min mor. Så jeg vil gerne have, at du siger sandheden. Jeg går simpelthen ikke før. Og så måtte jeg jo sige det, som det er. Jamen i Danmark, der gør vi, hvad vi kan for at begrænse adgangen af flygtninge til Danmark. Vi vil helst ikke give familiesammenføring. Udlændingeloven er bygget op således, at man først ser på, om kan man give et afslag, eller kan man ikke på grund af Danmarks internationale forpligtelser. Og hvad betyder det for de her børn? Jamen det betyder jo, at de ikke udvikler sig på samme måde, som andre børn gør. Det betyder, at de ikke får behandlet de traumer, de har. Altså, vi har en ung pige, der gør skade på sig selv. Vi har en anden ung dreng, der simpelthen ikke udvikler sit sprog. Han kan ikke komme i gang med at lære. Og vi kan jo se forskellen på de børn, der har deres forældre her, hvor hurtigt de egentlig lærer sproget, hvor hurtigt de får bearbejdet de traumer, de har haft. Men den her gruppe børn, der er helt alene i Danmark, de kan simpelthen ikke komme videre i deres udvikling. Vi har påklaget en del af de afgørelser, der for nylig er sendt afsted. Så hvad det ender med, det ved vi ikke endnu. Men desværre så ser det lidt sort ud, fordi regeringen har jo gjort det klart, at det har været en af deres valgløfter, at man ville stramme op på det her område. Man ville sørge for at begrænse adgangen af flygtninge til Danmark, og det må man jo sige er lykkes rigtig fint. Der kommer ikke særlig mange flygtninge til Danmark, og de flygtninge, der kommer, jamen, de får primært paragraf 7.3, det vil sige, så kan de ikke søge familiesammenføring. Så på den måde, så har man gjort et rigtig godt arbejde for at leve op til deres valgløfter, men det betyder jo så, at der sidder en gruppe mennesker fra Syrien, der er gået i stå, og som der faktisk fastholdes i deres stressede, traumatiske situationer. Jeg hedder Natasha Al-Hariri, og jeg blev færdiguddannet jurist i juni i år. Jeg skrev speciale om flygtningens ret til familieliv, og i forhold til Danmarks
3-årsregler for familiesammenføring. Jeg har selv flygtningebaggrund og har deltaget meget i samfundsdebatten, hvad angår flygtninge og integration og generelt, hvad kan man sige, de fremmede her i Danmark. Og var sidste år med til at lave den her dokumentar, som hedder Hallo Syrien, opkaldt fra flugtruten for DR2, som fokuserede på flygtninge som mennesker. Og det gjorde vi, fordi at vi i nogle måneder på det tidspunkt, hvor flygtninge virkelig begyndte at vælte ind over grænsen, at der talte man om flygtninge, som var de en masse, og man glemte, at de havde ansigter, navne, historier og familier, som de havde efterladt. Så vi vil gerne lave den her dokumentar, som var rå, og som gav et indblik i, hvad det er for nogle mennesker, vi faktisk får til Danmark. Vi stillede dem spørgsmål som, hvad forventer du af det nye liv, som venter dig i Europa? Vil du nogensinde tilbage til Syrien? Og hvad har du tænkt dig at bidrage med, når du kommer til Danmark? For det er jo også nogle af de ting, som vi går rigtig, rigtig meget op i. Hvad er det egentlig for nogle mennesker, som kan være vores potentielle naboer om nogle måneder? Og hvad vil de her? Og skrider de nu også igen? For det er klart, at det er noget, som optager folk, men vi tænkte, at det kunne være en god idé at høre det fra hestens egen mund. Og det slående var, at alle ville hjem igen, hvis de fik muligheden for det. Alle, uden undtagelser. Der var en kvinde, som sagde, jamen hvis jeg kunne tage en gummibåd tilbage lige nu og være i sikkerhed, så ville jeg da gøre det. Og det sagde hun, mens vi sad på Lesbos i en flygtningelejr. Vi besøgte Lesbos, Serbien og Tyskland og fulgte den her rute op. Og det var helt tydeligt at se, at de flygtninge, som ankom til Lesbos, var lettede, de var glade, for nu havde de nået Europa. Men jo længere op de kom gennem Europa, var der også mere kontrol. Der var faktisk en indskrænkning af deres frihed. Og det var som om, at det så småt begyndte at gå op for dem, hvad det var, de kom ind til. Altså, at det her, det var ikke bare, det var ikke utopia. Det her, det er Europa, som har regler og som har forventninger, og som ikke altid har en velkommende tilgang til mennesker ud. Jeg har selv flygtningebaggrund. Jeg kom til Danmark, da jeg var 5 måneder gammel, af forældre, som kom fra Libanon. Min far var palæstinensisk flygtning, født og opvokset i Libanon, og min mor var etnisk libaneser. Så min far var politisk aktiv under borgerkrigen i Libanon, og da det hele spidsede for meget til, og min mor var mere eller mindre alene med min storebror og pænt gravid med mig, så tog hun beslutningen om at booke nogle billetter ud af Libanon, og fik lavet pas på egen hånd. Og der var afgang fredag, og det fortalte min mor så til min far om onsdagen, og spurgte ham, om han ville med. Vi smuttede altså, men han var meget velkommen, hvis han ville med. Og det ville han heldigvis. Og man kan sige, det var virkelig en anden tid at flygte i dengang, fordi der kunne man faktisk hoppe på et fly. Det kan man jo ikke i dag. Og efter den tur, jeg var på i Europa sidste år, der talte jeg jo meget med mine forældre om det, fordi at de jo har oplevet det samme, og så alligevel overhovedet ikke. Og jeg glemmer aldrig, at min far med tårer i øjnene og helt grødkvæl måtte konstatere, at de var det, eller at min far og den generation var det, man nu kunne kalde luksusflygtninge, fordi de kunne hoppe på et fly og komme i sikkerhed. Og det er interessant at se på, hvad der ligesom er sket over de sidste 20-27 år. Vi kom jo hertil for 27 år siden. Vi var i Sandholmlejren i små 2 måneder. Og det må man sige, det er jo noget helt andet, end hvad man ser i dag. Vi var ret hurtigt ude i samfundet. Vi blev placeret i Gentofte Kommune, og blev taget så godt imod.
og blev så hurtigt slusset ind i foreningslivet, som ellers kan virke enormt lukket for folk, der kommer udefra. Og der var ressourcestærke naboer, som havde tid og overskud til at tage imod, og som havde lyst. Og man talte ikke rigtigt om, hvad det er for nogle mennesker, der kommer til. Jo, vi var der lidt mørke, og vi talte ikke rigtig dansk, og der var lige nogle kulturelle ting, men man havde overskud til at se ud over det at se det menneske, som stod over for en. Der er virkelig sket meget siden. I dag oplever vi desværre, at man i højere grad taler om, hvilken religion folk tilhører, end hvad det er, de faktisk har brug for. Fordi hvad er det, folk har brug for, når de kommer hertil? De har brug for et lokalmiljø, som kan tage imod, som kan invitere over til noget middag, som kan give en håndsrækning til, hvordan børnene kommer i foreningslivet, til hvordan institutionslivet fungerer, til hvordan man får et job. Og det er rigtigt, at der er iværksat mange initiativer til, hvordan flygtninge kommer i arbejde. Men i Danmark, der er det jo sådan, at 70% af alle får job gennem netværk. Og når man kommer hertil, så har man helt naturligt ikke noget netværk. Hvem er det, der skal skabe det netværk? Det er civilsamfundet, det er mig, det er dig, det er os alle sammen. Og der har vi bare et ansvar for, at det kan lykkes. Fordi hvis folk om 5-10 år skal være her, og skal have et godt liv, og skal kunne stå på egne ben, og børn, som ikke skal være mærket af, at deres forældre er flygtninge, så bliver vi nødt til alle sammen at gøre en indsats. Fordi selvom man rykker sig, så vil følelser som tab af identitet og skam og følelsen af ikke rigtig at være, altså ikke at høre til, den kan altså forfølge ind i rigtig lang tid. Og det var også noget af det, jeg oplevede på den tur, jeg var med for at lave dokumentaren, at rigtig mange af de her mennesker, de skammede sig helt enormt meget. Fordi de kom altså fra en hverdag, hvor de havde bil og hus og job at gå til hver morgen, og de kunne tage sig af sig selv og hinanden. Og nu stod de altså i kø for at få en skål ris. Så der er enormt meget, hvad kan man sige, sådan vigtigt i at give folk lov til at opretholde den her følelse af, at de er noget, og at de kan gøre noget for sig selv i deres egen hverdag. De skal ikke være afhængige af noget system. De skal ikke være afhængige af programmer. Det her, det er mennesker, som har ressourcer. Vi skal bare finde dem frem. Der er så meget uforløst energi. Der er så mange uforløste drømme, og dem skal vi være med til at make it fly for helvede. Og jeg tror også, at de oplevelser, jeg havde, da jeg var afsted, var med til at være en øjenåbner for, hvem mine forældre også er, hvad de ligesom har gået igennem. Fordi at mine forældre har jo altid været mamma og bobber. Altså, de har været mine forældre. De har ikke været flygtninge. Men det indblik i, hvad det er, flygtningen rent faktisk gennemgår af følelser, faktisk hele følelsesregisteret, det var med til at give en forståelse for, hvorfor mine forældre er, som de er, hvem de er, og hvad det er for nogle følelser, som har været i spil. Og jeg tror også bare, altså noget af det, som kan være allermest frustrerende i hele flygtningedebatten, det er, at man taler uden, at alle har en mening om det. Alle har en mening om, hvor mange vi skal have ind, hvor få vi skal have ind, hvor de skal bo henne, hvor de skal gå i skoler henne. De skal fandme ikke gå i min søns børnehave. Altså, hvor skal de så gå henne? Hvor skal de her børn være henne? Hvordan skal de nogensinde føle, at det her det er et land, de har en ansvarsfølelse overfor? Fordi det er ikke det mest essentielle. Det er, at folk får en følelse af, at de har noget, de skal give sig til. Fordi det forventer vi af dem. Det værste, man kan gøre over for et menneske, det er ikke at have nogle forventninger til dem. Selvfølgelig skal vi have forventninger. Noget af det, som kan være rigtig frustrerende, det er tonen i debatten. Og jeg ved godt, så sidder der rigtig mange derude og ryster på hovedet over, at nu skal vi tale om tonen i debatten. Men den betyder noget. Vi skal kunne tale om tingene uden filter, men ikke uden, at vi har i mente, at det er
mennesker, vi taler om. Og det bringer mig tilbage til det første, jeg sagde, det her med, at flygtninge har ansigter, navne, historier og følelser. Så lad os huske på, at det her det er mennesker, som kan være vores naboer i morgen. Det her det er mennesker, som kan være vores kollegaer om nogle år. Det her det er mennesker, hvis børn måske kommer til at komme og lege med vores børn. Lad os have et åbent sind. Altså, så kan vi have alle mulige forskellige politiske holdninger, men essensen af det er, folk kommer hertil. Folk er her. Folk får beskyttelse i Danmark. Det er vi forpligtet til. Hvad gør vi så? Hvad er vores individuelle ansvar for, at det her det ikke bliver 10, 20, 30 helt fantastisk dårlige år for integrationen? Fordi starten af livet i Danmark er fuldstændig essentielt for, at man får et godt liv her i Danmark. Og at man får en ejerskabsfornemmelse over det land. Ikke sådan, at man skal overtage landet, men sådan så, at man føler, at selvfølgelig skal jeg da gå på arbejde. Selvfølgelig skal jeg da bidrage til det her land. At man får en følelse af at være taknemmelig, men også en følelse af, at det her det er også mit, og det her det må jeg også godt præge. Her i Danmark har vi en lang tradition for at organisere os, og for at få skabt de her stærke fællesskaber, som vi har. Og det kan være meget fremmed for folk, som kommer ned fra Mellemøsten af. Men det er noget af det, som vi skal være allerstoltest af her i Danmark. Og skulle vi ikke tage og byde folk ind i det? Fordi det er virkelig den stærkeste vej ind i integrationen. I en god og sund integration, som er ligeværdig, og som er med til at styrke den her følelse af ansvar over for Danmark, og forpligtelse på at ville gøre det godt. Og der bliver vi sgu alle sammen nødt til at give en hånd med. Det er ikke kun dem, der kommer hertil, som har et ansvar for at integrere sig. Det er hele samfundet, som bliver nødt til at give en hånd. Og det kan vi gøre ved at invitere ned i vores lokale sportsforening, ned i den lokale spejderforening, ned i kaffeklubben. Det er lige meget, hvad det er egentlig. Essensen er at byde ind i fællesskabet. Så kan man mene om politikken, hvad det er, man vil, men det, at vi skal være her sammen, det er et faktum. Så lad os tage udgangspunkt i det og få det bedste ud af det.